Hej og velkommen til Temalørdag, hvor vi i dag skal snakke om H.C. Andersen og hans tilværelse i Malaga. Vi har samlet et hold af værter, og vi har derfor taget til Malaga for at studere hans gående. Nu skal vi ud og rejse lidt. Jeg havde H.C. Andersen som gæst, og han ville gerne tilbragt en del af sin tid her. Folket her i Malaga, de var rigtig glade for ham, siden han blev mindeværket og blev følgende set. Dengang hed det Hotel Oriente, men i dag er det en bygning til forretning. H.C. Andersen beskriver fodret som den dag, hvor folkelivet rører sig mest, ikke blot på pladsen i Malaga. H.C. Andersen var der selv på en årstid, hvor ikke var fyldt op, som man også kan se her. Markedspladsen var fuld med heste, æsler, ruder, potter, penner og en masse boder. Under hans besøg på markedspladsen kom der pludselig et skybrud, og floden blev fyldt. Vandet strømmede med en voldsom kraft mod havet og rev alt i sig. Og nu vil jeg gerne læse et digt, som H.C. Andersen har skrevet om livet hernede ved floden. Flodlejet ligger udtørret og bruges som landevej. Der er marked og disken, en sten, kunder og anden egen. Der sælges træk, stegte snegle, mænd, jernkram, kaktusens frugt. Rundt om de udbredte bjerge, danne en rommesmugt. Bønder, bebrejdende mod ryster, og hver i bælgen en kniv. Ride de vildkastede muldyr, lejen færdsel et liv. Pludselig, bjergeegnen skrækkes, hvilket skybrud af regn. Alt i nu står forvandlet. Fjeldstrømmen bryder hver hegn. Alle flygte, flodlejet, rummer ikke sin flod. Vi sender nu videre til min medvært Sofie, som står ved Plaza de la Marina. Nu er vi kommet til Plaza de la Marina, hvor statuen af selveste H.C. Andersen står. Han sidder her på bænken med sin rejsetaske og er klar til at fortælle eventyr til alle dem, der vil høre på. Statuen er indviet af prinsesse Benedikte i år 2005 i anledning af H.C. Andersens 200-års fødselsdag. H.C. Andersen beskrev, at han aldrig havde følt sig så glad, som han gjorde dengang han boede i Malaga. Nu er vi så kommet til katedralen, som H.C. Andersen også besøgte, dengang han var i Malaga. Det er det, vi ser lige bag ved os. Dengang H.C. Andersen besøgte byen, så var lige det her område centrum af Malaga. Senere hen så er byen udviklet sig, og det her er derfor ikke længere centrum i Malaga. Byggeriet startede i 1528 og sluttede i 1783. Dengang man startede på byggeriet, så var det meningen, at katedralen skulle have 3 tårne. Men det endte altså kun med at få et enkelt tårn. Derfor bliver katedralen i dag kaldt den enarmede. Nu synes jeg, at vi skal gå ind og se katedralen. Nu skal vi ud og rejse lidt. Vi skal til spændende lande i en flyvemaskine. Først tager vi til Afrika, hvor alle de er sorte og ingen tøj har på. De ligger i en hængekøj, dovner hele dagen og spiser kun banan. Og aben er deres bedste ven. Altid er de sammen, de ligner jo hinanden. Der er så sjovt i Afrika, ja. Flyvemaskine, stop her ved vi af. Så når du ser en neger på din vej, så bliv ikke ræd, for han er næsten ligesom dig. Han ser da godt nok meget mærkelig ud, men husk på min ven, det skyldes mest hans flade tud. Som vi kan se, havde H.C. Andersen en rigtig flot udsigt fra sin lejlighed her i Malaga. Han har udsigt ud over strandpromenaden Alameda, som var en rigtig populær turistby
dengang, som også er det i dag. Alameda havde alt fra rigtig flotte butikker til restauranter og barer. I dag er der dog en del flere turister, end der var dengang, som vi kan se i dag. Det var alt for denne gang, som omhandlede H.C. Andersen. Vi vender stærkt tilbage næste uge, hvor vores tema omhandler dommerne.